Hej med dig, og tusind tak for din interesse. Mit navn er Nicolas Clausen, og jeg er co-founder af AI-konsulenterne. Men jeg tænker bare, at vi hopper direkte ud i det, fordi jeg vil gerne vise jer vores intelligente medarbejderhåndbog i dag. Og før vi lige starter, så tænker jeg bare lige for analogiens skyld, fungerer den egentlig ligesom ChatGPT, men i stedet for at ChatGPT jo er trænet på milliardvis af data, og også derfor du behøver at prompte den hver gang med en ny instruks omkring et eller andet, jamen så har vi vores intelligente medarbejderhåndbog, som er trænet udelukkende på jeres data. Det vil sige, at det er et internt lukket system, som også beskytter alle jeres data. Og det man fylder i den, det bliver ligesom dens hjerne, hvis man kan sige det på den måde. Og det betyder egentlig, at vi også kan gå ind og give den en systeminstruks, altså en rolle, den skal ligesom påtage sig, så den ved nøjagtigt, hvad den skal gøre. Og det gør vi for eksempel ved at sige, jamen du er HR-medarbejder, du skal kunne svare på spørgsmål inden for onboarding og bare generelt viden, du nu har fået ind. Det kunne for eksempel være en systeminstruks, og det er nemlig det, vi har givet vores lige nu. Men lad os prøve at lige dykke ned i, hvordan sådan en her kunne fungere. Yes, så vi starter med at prøve at sige, hvad er processen for at onboarde nye medarbejdere. Og igen her er det vigtigt, at den er begrænset af det viden, den ikke har. Så vi skal fylde så meget data som muligt ind i den her pdf'er, arbejdsprocesser osv. Ikke? Her kommer den så med fra forberedelse før start. Man skal have en velkomstpakke, når man starter, sende en personlig e-mail med instruktion til virksomhedens mission og vision og kerneværdier. Så noget brain guide, ikke? For det her ind under huden allerede fra starten. Der skal selvfølgelig være noget udstyr osv. Første dag noget velkomstmøde, noget teaminstruktion, systemer og værktøjer. Og det er så det, jeg har valgt at sige, at når man starter hos AI-konsulenter, så skal man igennem det her. Og det bliver jo selvfølgelig tilpasset efter behov, så I har måske nogle andre procedurer osv. Lad os prøve at se. Noget HR altid bliver spurgt om, det er, hvilke medarbejderfordele har jeg selvfølgelig. Det kan man så slå op her. Der er noget fleksible arbejdstider, frokostordning, sundhedsforsikring og noget personlig udvikling, også noget efteruddannelse og noget fitnessabonnement. Det er jo rart nok at vide. Jeg håber sådan, I kan begynde at se, hvordan den ligesom kan spare jer noget tid ved at ligesom svare på alle de her spørgsmål, som I gerne skulle, som vi får som HR-medarbejder, ikke? Det her med, at den ligesom går ind og overtager den del, at medarbejdere, som er ude i virksomheden, bare kan gå ind og spørge den her, i stedet for forstyrre jer i jeres arbejdsproces selvfølgelig, og få et godt og håndgribeligt svar hver gang, og ligesom strømline alle de her processer her. Det kunne selvfølgelig også være spørgsmål omkring specifikke arbejdsprocesser. Lad os prøve at spørge den om, hvad skal jeg gøre, når vi får en ny kunde? Jamen, så kommer der noget lead-modtagelse her. Vi skal ligesom ind og registrere leadet i HubSpot i CRM-system med alle de oplysninger, der nu er relevante. Så skal vi kvalificere leadet, bruge AI-værktøjet ind i HubSpot til at ligesom analysere potentialet. Og så skal vi selvfølgelig have sendt en e-mail eller have ringet til dem allerede inden for 24 timer, få den her, skabt den her kontakt osv. Så her har vi allerede en hel arbejdsproces, og det er jo super fedt, hvis du sidder i et salgsteam og er lidt i tvivl om, jamen, hvad gør vi egentlig, når der kommer et lead ind? Altså, hvordan skal vi lige håndtere det? Så har du allerede processen her. Du kan bare spørge dem med det samme, i stedet for at du skal ind og finde det et eller andet sted, eller spørge din kollega, eller husk på det osv., så har du allerede hele stepsene her. Og til sidst, så vil jeg gerne lige vise dig vores chatbot-dashboard her, som I også får indsigt i. Og det betyder egentlig bare, at I kan gå ind her og så se, hvor mange der egentlig har brugt vores AI-assistent intelligent medarbejderhåndbog. Der har været samlet 158 beskeder, og der er 79 brugerbeskeder. Hvor meget den bliver brugt om dagen, hvor mange interaktioner den har osv. Vores bliver selvfølgelig ikke brugt så meget, som I kan se. Og der er også noget feedback og noget negativ feedback. Og det betyder egentlig bare, at herinde, der kan man faktisk gå ind og så give svarene en feedback. Ja, var det et godt svar, eller var det et negativt svar? Og hvis jeg nu ser det et godt svar, så kan jeg lige skrive hvorfor. Ja, jeg synes, det var meget fyldestgørende. Og så på den måde kan man også få en idé omkring, ens medarbejdere egentlig er interesseret, og synes, det er relevante, de svar, der nu engang kommer. Her er det chat-type fordeling. Er det eksterne eller interne, der har svaret?
Og man kan selvfølgelig sortere efter måneder og datoer. Man kan også eksportere al dataen, hvis man er interesseret i at eksportere alle de her forskellige beskeder, så kan man måske smide det ind i ChatGPT og få den til at analysere nogle mønstre og så videre i de svar, der er. Så man kan få en idé om, hvad spørger folk reelt om. På den måde kan man ligesom også opdatere den med ny og valid viden, som ligesom er baseret på den efterspørgsel, der nu er. Så det var blot lige for at give jer en introduktion til vores intelligente medarbejderhåndbog, og hvordan den forhåbentlig kan hjælpe jer. Og hvis det giver mening for jer, og I kan se noget potentiale her, jamen så skriv til mig, ring til mig. Min mail er nicolas@ai-konsulenterne.dk, og mit navn er Nicolas Clausen, og ellers så find mig på LinkedIn. Så lad os prøve at tage en snak om, hvordan den her eventuelt kunne hjælpe jer. Og ja, det var alt, og ellers have en dejlig dag.